smart. Ja. Nej, prøv lige at se, nu kommer de med sådan en container, eller hvad? Det er så nok lagt noget, de skal. Det er noget, der skal aktiveres, tror jeg. De lever da nu livet farligt, de der fotografer. Ja. Men det værste, det var det der ham, der var ved at blive skudt. Ja. Men der er buen. Uha. Du har gået bolig galt. Det er lidt provokerende, altså når vi er træsko på, det synes jeg. Jo. Så. Nej, så kan han jo bare tage i den. Ja, det kan det, så kan de jo bare skære. Bare skære ud over. Ja. Det er godt nok stærkt, og sådan noget skind der. Det er da ikke fordi, det sådan lugter grimt med nu. Nej, de har jo ikke lukket op for tarmen. Nej, det har de ikke. Så. Så samler han lige